Altså, de klipper et sted mellem 3 og 15 meter sådan, i snit. Altså, randen, altså helt op til et par hundrede meter kan de sagtens rende med, når de klipper. Så klipper de dem op i små stykker, og så stikker de af med dem. Det er naturligvis meget frustrerende, at vi har så mange kabeltyverier, som vi oplever lige i øjeblikket. Og det er selvfølgelig generende for os i Banedanmark, men det er jo først og fremmest generende for alle de togrejsende, som ikke kan komme med det tog, som de havde planlagt, de skulle. I udgangspunktet er det altid farligt at klippe kablerne ude i infrastrukturen. Det synes dog som om, at de tyve, vi har andet, at de godt ved, hvad det er, de har med at gøre. Så de klipper, hvad skal man sige, ikke de ufarlige kabler, men de klipper, de ved, hvad det er, de klipper i. I forhold til kabeltyverierne, så er det de her kobberkabler, som tyverne de går efter, og det er en del af vores returstrømsystem og egentlig også en del af vores sikringsanlæg. Det er et 1,5 kvadrat kobberkabel. Det vil sige, at det vejer en del i forhold til længderne. Det er lige knap omkring 1,5 kilo for en meter af det her kabel. Og det koster per kilo et sted mellem 35-40 kroner, alt afhængig af dagsprisen er, tror jeg, hos skrothandlerne. Så det er en god timeløn, at tyvene får, når de når at klippe det her. For at forhindre det, gør vi det fremadrettet, at når der har været nogle kabeltyverier, så erstatter vi med et andet kabel, et aluminiumskabel, som er det her. Og det bruger vi også, når vi har nogle anlægsprojekter, nogle fornyelsesprojekter, så bruger vi også aluminium i stedet for kobberkabler, netop for at komme tyverierne lige forkøbet op og stoppe indgriben i infrastrukturen. Kobber, som sagt, det ligger et sted mellem 35 og 40 kroner kilo. Aluminium, den ligger på en fjerdedel, det vil skyde for omkring en 10 kroner eller sådan noget, også alt afhængig af, hvad dagspladsen er på det. I Banedanmark igennem en årrække haft et samarbejde med skrothandlerne, hvor vi har været ude hos skrothandlerne og informeret dem om, hvordan vores kabeltyper ser ud, sådan at hvis de skulle møde et Banedanmark-kabel, så ville de kunne se, at det her det er tilhører Banedanmark, og så kan de kontakte politiet.